Når vi er ved at vende, hvor er det irriterende, at jeg skal sige det hver gang. I ved det godt, at jeg kigger på jer. Det sagde jeg også sidste gang, men nu vil jeg vel gå over det næste. Kom og stille, Mads, op, kom. Kommer det. Gør det en lille smule hurtigere. Prøv at se. Tak. Og vi skal de også være med, er klar? Sæt nu, Janne.
Hvis jeg gjorde det. Nej, men nogle gange. Ja, der er her. 4, 5 år. Straks er lige op. 4, 5 år. Straks er lige op. Så ligger det i to år. Kørt ind. Så men det er blevet værre. Er du den eneste? Jeg tror, det bliver med at hoppe ud. Jeg sætter kæld. Vi skal lige have, jeg har spillet på U6, det er det, vi mener. Det vil sige. Ja, jeg har set det. Yes.
Thank you.
Ich bin mit. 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 Ich bin mit.
Værsgo.